I dag vil vi prøve at vise, hvordan man laver et sådan armbånd. Det er lidt tykt. En masse blå elastikker og sorte elastikker, eller hvad farve man naturligvis selv kunne tænke sig. Så skal vi bruge vores Rainbow Loom, som skal vende med den røde pil væk fra dig selv, og buerne på pindene skal vende væk fra dig selv. Til sidst skal vi selvfølgelig bruge vores nål. Vi starter med, som Mathilde viser nu, at sætte den første farve på, og det gør vi fra midten og ud mod venstre. Sådan der. Derefter tager Mathilde den samme farve igen, en af gangen, hele vejen op til den næstsidste. Hele vejen op til den næstsidste, som Mathilde har gjort der. Nu skulle din Rainbow Loom gerne se sådan der ud. Derefter tager man den samme farve og gør det samme ned den anden ende. Og i første omgang skal man lige fra den sidste have en ind mod midten oppe i toppen. Så går man ned i den anden ende og tager fra midten og ud mod højre og hele vejen op. Den samme farve. Når du har puttet alle sammen op på den højre side, tager du igen fra den næstsidste højre og ind mod midten en blå. Så går du ned i enden og starter på den sidste, eller den første, og tager 2 sorte elastikker, eller din anden farve, og tager 2 styks og kører fra den i midten og opad. Start med den ene. Og på hele vejen op, tager du 2 elastikker på dem alle sammen. En. Jeg har lige lagt den høne op på bordet. Og 2. Når du nu har kommet dobbelt elastikker hele vejen op til enden, vender du din maskine om, så du nu har den røde pil i toppen, og du arbejder nede fra bunden af. Du springer den første over, og på nummer 2 tager du den øverste sorte og kører ud på den pind til venstre. Kan du gøre det, Mathilde? Den øverste sorte. Og kører ud på pinden til venstre. Den nederste sorte kører du ud på pinden til højre. Og sådan fortsætter du hele vejen op. Sådan der ser det ud i toppen, når du er færdig med at lave den, vi lige har lavet. Så går du ned i bunden og stikker nålen ned i der. Kan du gøre det, Mathilde? Og ligesom skubber de sorte lidt væk og tager den øverste blå og putter rundt om her. Sådan der, så du får sådan en lille lykke rundt om her. Så kører du ned i denne her og tager det de her, vi skal have rykket frem nu. Så du kører ned og tager den nederste blå og skubber det op. Kan du gøre det, Mathilde? Ned i og tager den nederste og skubber frem. Sådan der, ja. Jeg rykker lige den sorte lidt ned her. Og hele vejen hen. Jeg kan slet ikke se den til det. Det gør I hele rækken op. Skubber ned, tager den nederste og rykker frem. Når du når til den sidste, stikker du ned og tager den nederste blå og over til den i midten. Kan du lige gøre det, Mathilde? Altid godt lige at skubbe den lidt ned, ja. Det kan jeg Du godt. går ned i midten her, fanger den nederste blå, .
og på den i midten. Sådan der. Sådan. Så kører du ned i bunden igen af din Rainbow Loom og gør nøjagtigt det samme i den anden side. Stikker ned, Mathilde, i bunden og ud til højre. Fanger den blå, den nederste, Så. og ud til højre, ja. Og det gør du så hele vejen op i højre side. Ned og fang den nederste, og så fremad. Sådan der, ja. Og husk igen, oppe i toppen, den øverste, på den sidste, i højre side, tager du den nederste blå og kører ind på den i midten. Vi er nu nået til slutningen, og der skal man have sin nål ned i den aller sidste, og ned igennem alle elastikkerne. Hvis Mathilde tager du lige kameraet her og filmer. Jeg stikker nålen ned i den aller sidste, den er her, og ned igennem alle. Ned igennem midten og ud, så har du alle elastikkerne på. Når du har nålen igennem alle sammen, putter du en blå, eller den farve du har ude i siden, på din nål, sådan der, og stikker tilbage igennem hele mulevitten. Nu fik jeg lige lavet noget forkert. Ned igennem dem alle sammen, og ud, så du har alle elastikkerne. Put elastikken på din nål, og hiv den tilbage igennem. Jeg ligesom får en mere på her. Det kan godt drille lidt. Sådan der. Så har du ligesom sådan en... Kan du komme helt ned og filme, Mathilde? Du har din nål og den anden elastik der, og den kører du hen på din pind. Sådan der. Sådan så du har et godt tag på. Så putter du en lås på, ud over de to, du har på din nål. Det kan godt drille lidt, men ud over de to. Kan I se det? Så kan du til sidst tage din nål ud af, når du har fået låsen ud over. Så har du din lås her.